Hej med jer, Louise fra livingonabudget.dk her. Jeg tager jer endnu en gang med herud i haven, og i dag der skal vi have fikset det her bålsted hernede. Det er at have indrettet og gjort det hyggeligt, så man har lyst til at lave et lille Sankt Hansbål og riste nogle pølser. Så jeg håber, I har lyst til at kigge med. Når jeg starter med at indrette sådan et område hernede i haven, så tager jeg altid udgangspunkt i en eller to ting, og i dag der er det det her bålfad her med tilhørende ophæng, hvor man kan lave en masse dejlig mad over bålet. Og så er det de her solcellelamper, som skaber en rigtig hyggelig stemning rundt omkring bålstedet. Så fik jeg luget ved bålstedet. Det fik jeg da godt nok varmen af. Jeg har sat bålfadet og stativet på plads, der hvor det skal stå. Så nu skal jeg til det sjove, og det er selvfølgelig at indrette området. Så bliver jeg færdig hernede ved bålstedet, og nu skal jeg til at riste pølser og bage snobrød sammen med ungerne. Jeg håber, at I har synes, at det er hyggeligt at følge med, og måske har fået lidt blod på tanden til selv at lave et lille hyggeområde her til Sankt Hans. Så vi ses og på gensyn næste gang.